Danmark har et helt unikt lager med grundvand. Næsten 100% af alt det vand, vi bruger, kan vi pumpe direkte op fra undergrunden, uden behov for at rense det, inden vi bruger det. Men hvorfor er det sådan? Underground Channel er taget med 2 forskere fra GEUS for at finde det svar. Men for at finde det svar, skal vi rejse tilbage i tiden. Langt tilbage i tiden. Til et andet Danmark end det, vi kender i dag. Verden den har set fuldstændig anderledes ud. For ca. 20-22 millioner år siden, der var det væsentligt varmere i Danmark. Vi har nogle store flodsystemer, der løber ned gennem Jylland, og på tværs af Jylland har løbet kystlinjen. Omkring Billund er der et større deltasystem på størrelse med Donau-deltaet, og øst herfor der har der været oddekomplekser, barriereøer med bagvedliggende laguner. Årlig gennemsnit var omkring 17 grader, i dag ligger den på 9 grader. I forbindelse med mindre istider, så har havniveauet ændret sig omkring 25 meter, og det er det, der gør, at vores kyster bygger ud og rykker tilbage. Landskab og vegetation har jo set anderledes ud. Det har været varmt, tempereret til subtropisk klima. Langs kysterne har vi haft mangrove, sumpskov, og på højere liggende områder, der har vi haft en skov af sequoia-træer. Det har været et rigtig dejligt feriested, bortset fra, at der var krokodiller. Så man skulle nok se sig lidt for, inden man valgte sig et godt sted at ligge og solbade. Mit navn er Erik Skovbjerg Rasmussen. Jeg er geolog og har speciale inden for sedimentologi. Lige nu der står vi nede ved Lillebælt. Og Lillebælt, der er vi så heldige, at den som slynger sig i landskabet. Og derfor så er der mange klinter, hvor geologiske lag de bliver blottet. Og i og med, at Lillebælt den slynger sig i naturen, så kan vi få et tredimensionelt billede af, hvordan disse lag de skal bindes sammen, og hvordan det har set ud engang for mange millioner år siden. Vi står her på sydsiden af Vejle Fjord, hvor vi har et oddekompleks, der blev dannet i Miocæn for ca. 22 millioner år siden. De ca. 25 meter sand, som er aflejret her, består af 50 stormsandslag. Og hver stormsandslag består af de her næsten op til 1 meter tykke sandlag, hvor man kan se mere eller mindre homogen sand nede i bunden, der bliver svagt lamineret opad. Og så på toppen kan man se smukke bølgeribber, som er dannet efter stormen, når det blev godt vejr. Da Danmark også dengang lå i et vestvindsbælte, så har vi hovedsageligt bølgerne kommet ind herfra, og derfor så har vi så sedimenttransport mod sydøst. Og hvis man kigger på lavsdelingen her på området, så kan man se, at lagene svagt hælder mod sydøst og viser, at odden lige så roligt har bygget ud mod sydøst. Her står vi så ved det samme kort, som vi så ved Hvidbjerg, der repræsenterer Danmark for ca. 22 millioner år siden. Vi kan se, at vi har lidt lag, hvor der også er dannet ler, vekslende ler og sandlag, og vi er derfor ude på lidt dybere vand. Vi er hernede ved Hindsgavl, nede ved Lillebælt. Og tidligere så vi, at vi havde det hvide sand ved Hvidbjerg, dannet i en odde. Vi er lidt længere ude her, som vi kan se på lagene. Det, der er specielt her ved Hindsgavl, det er, at vi kan se lag, der er dannet af bølger, kombineret med tidevand. De lag, der er dannet af bølger under storme, det er et lag, som vi ser her. Det lag, det er karakteriseret ved, at vi har en meget skarp grænse for neden. Den grænse, den dannes, når stormen den er på sit højeste. Når stormen så begynder at aftage, så alt det materiale, der er opslemmet i havvandene, det bliver aflejret. Først så bliver det aflejret som de her mere eller mindre massive sandlag, til dels lamineret. Man kan se, at lagene de skærer hinanden gradvist, og det er det, der gør det helt unikt, at de er dannet af bølger. Så kan vi også se, at vi er ude på dybere vand, fordi vi har sporene af en sømus her. Vi har omridset af en sømus.
Og vi kan se, at den måske har levet rigtig godt ved at grave sig igennem lagene. Hvis vi kigger herover, så kan vi se, at den har bevæget sig ned i sedimenter og gravet sig igennem sedimenter og lavet nogle fine lamina, der viser, at den har gravet i den der retning. Det er dog ikke det eneste bevis for, at Danmark har set meget anderledes ud. Forskerne fra GEOS har flere steder, de skal samle prøver, så tidsrejsen stopper ikke her. I næste afsnit tager vi længere sydpå til et 2 millioner år yngre sted end Hvidbjerg og Hindsgavl.